Så der er bare kun én måde at skalere din organisation på, din virksomhed på. Og du skal forestille sig, at du har en matrix, hvor der er 4 felter. Og i den ene akse, der har du, hvor meget værdi den her aktivitet giver for din virksomhed. Og i den anden akse, der har du, hvor meget du godt selv kan lide at lave aktiviteten. Og hvis du forestiller dig der, hvor du skal placere dig, det er der, hvor det er noget, der skaber meget værdi for din virksomhed, og det er noget, du elsker at lave. Der, hvor mange går fejl, det er, at de har rigtig mange af de opgaver, hvor det skaber værdi for virksomheden, men du kan egentlig ikke selv lide at lave det. Og de opgaver, der ligger der, de aktiviteter, der ligger der, dem skal du hurtigt få uddelegeret til en anden person i din virksomhed, eller et eksternt firma, eller et eller andet. Vi mennesker, vi laver typisk de ting, vi synes, der er interessante at lave. Og hvis det er noget, der ligger meget nederst på din motivationsliste at lave, så er det typisk noget, der bliver skubbet hen til en anden dag, eller det magter jeg ikke lige at gøre i dag, fordi du ender med at gøre de ting, som du egentlig selv synes er pisse interessant at lave. Sådan er det, fordi det er dem her, der sluger din tid. Når du får flyttet dem væk fra dig selv, så får du mere tid. Du køber mere tid til dig selv. Du køber mere af din egen tid til at lave endnu mere af det, som du godt kan lide at lave, og endnu mere af det, som der skaber værdi for din virksomhed. Jeg vil anbefale, læs den bog, der hedder Buy Back Your Time. Den er skide god.